God aften, gutter. Ja, det er sgu længe siden. Det må jeg sige. Kæft, jeg savner jer. Håber fandme, at I har det godt. Ja, og tak fordi, at I ventede med at holde festen, årets fest, indtil jeg kom hjem. Det er jeg utrolig glad for, at I simpelthen valgte at vente med det. Pis! Kræfter med noget pis. Jeg får med noget pis, jeg ikke kan være der i aften. Det må jeg sige. Men altså, derfor så er jeg jo alligevel til stede, kan man sige. Spirituelt har jeg jo hele tiden været hos jer, det er klart. Men nu også i form af den her video, påklistret titlen FB takketale. Nå, så det er det, der skal ske. Jeg skal simpelthen takke for prisen for årets mål. Og det er jo stort og fantastisk og alt muligt, at man i en alder af 23 år stadig kan blive rørt over den her slags. Det er stort, det er det virkelig. Ja, altså, jeg bliver nødt til at beklage, at jeg ikke kan være her i aften, altså, og modtage statuetten. Ja, som nogle af jer måske ved, så befinder jeg mig i fodboldens eget land. Og så sidder der jo nok nogle af jer eller hvad ved jeg, så sidder der nok nogle af jer og tænker, hvordan er han kommet derhen? Fordi det er jo et naturligt spørgsmål nu til dags. Hvordan er jeg kommet til fodboldens eget land? Og til det vil jeg bare sige, at jeg er fløjet på første klasse, med alt hvad det nu engang indebærer. Og det er klart, at når man flyver i halvanden time, jeg ved ikke om der er nogen af jer, der har prøvet at flyve i halvanden time, men så vil man simpelthen bare gerne være udhvilet til når man når frem. Jeg lægger da også gerne alle bilag frem for skeptikerne, hvis det skulle være det. Men nok om mine rejseaktiviteter. Skal jeg være ærlig, så kommer det selvfølgelig ikke rigtig bag på mig, at jeg modtager den her pris for forårets mål. Ja, altså, det lå ligesom i kortene, altså, det var fremragende mål. Jeg husker det tydeligt. Bolden kommer dumpende i venstre side af banen. Og jeg befinder mig i en afstand, hvad skal vi sige, 5 til 7,5 meter fra midterlinjen. Determineret og opportunistisk, ja, Claus Jensen, så knalder jeg sgu til læder. Og nej, der er hverken tale om bukseren, heller ikke Claus Jensen, eller prikken til bolden. Nej, altså der bliver sgu godt gammeldags knaldet til læder. Og bolden den knækker, den brækker, den dykker ind i nærmeste målhjørne bag en, ja, selvfølgelig prisgivet målmand fra Vierslev, eller hvad fanden det nu var. Og det lød nogenlunde sådan her, nu, hvis jeg lige skal prøve at gengive det. Så sker der det, jeg modtager bolden, knaller til den. Ja, noget af den stil, ikke? Bare sådan, at det ligesom kan fornemme, hvor fedt det egentlig var. Og resten er jo så en bekendt historie. Ja. Og scoringer af sådan en unik karakter, det er jo klart, det er jo ikke bygget på bare tilfældigheder. Og derfor så er der jo også nogen, der skal takkes. Det forventes jo. Der er nogen, der skal have en tak. Skål.
Først og fremmest, så skal der jo lyde en tak til de på banen tilstedeværende medspillere, som jo overværede gerningsøjeblikket sammen med mig. Herunder en vis Andreas Falk, der råber noget med eller eller way, eller sådan noget. Rimelig meget at køre. Jeg personligt er selv rimelig meget chok. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forholde mig til den situation, at jeg har scoret årets mål. Men det Andreas Falk så også siger, eller skriger, det er, tag et billede. Og i situationen, der er sådan lidt... men altså, nu kan jeg da godt se, hvad det egentlig var, han mente. Altså, jeg kunne da godt have brugt det billede af den situation. Det ville jeg da gerne have haft. Det skal jeg da være den første til at indrømme. Men jeg ville hellere have haft en video, sådan set. Fordi at, jamen altså, lad os da nu være ærlige, så var det jo nok ikke Peter Ankersens mål, der var blevet nomineret til FIFAs Puskas Award. Og så var det jo nok mit mål. Ja. Endvidere så skal jeg også benytte lejligheden til at takke banens beskaffenhed. Og selvfølgelig her FB's greenkeeper, som jo ikke findes. Uden ham, så havde boldens opspring jo ikke været muligt. Og sidst men ikke mindst, nej, vi kommer ikke udenom det. I ved jo selvfølgelig godt, hvem man skal takkes nu. Og det er en af fodboldverdens helt store guruer. Ja, den er sej. Og stemmen skal smøres, for I ved godt, hvem jeg taler om. Kærsten. Kærsten for satan. Uden dig, så har det sgu ikke været muligt. Uden dig, så har jeg sgu bare sparket huller i luften. Sådan er det jo. Det er jo realiteten. Det ved vi. Sådan er det jo. Hvad fanden? Undskyld lige et øjeblik. Jeg bliver lige nødt til at tage den her. Ja. Oh, hey. Hi, David. How are you doing? Yes. Yes, of course. Affirmative. Yeah, of course. Well. Yeah, I would like to, definitely. Well, thank you. And see you later, David, yeah. And say hello to your wife. Yeah, you too. Cheers. Bye. Det var sgu møjs. Ja. Det lader til, at jeg skal præsenteres om små 5 minutter, gutter. Så ja, jeg ved sgu ikke. Jeg bliver sgu nok nødt til at stoppe den her samtale på en eller anden måde. Kan I jo nok forstå. Men altså, vi ses jo nok snart igen, og jeg håber jo selvfølgelig, at I får en god fest. Det er klart. Og en særlig hilsen til Frederik Felix Noga og Lasper Rosfeldt. I skal jo nok få en god fest alligevel. Det er jo i kølvandet på, at John Køhler simpelthen har, hvad skal vi sige, John Køhlers kup, rævekage en kup. Og på trods af det, så skal I jo have en god fest alligevel. Altså det handler om at komme videre, ikke? Og have en god fest. Og nu ved jeg ikke, om det foregår i klubhus, eller om I skal videre på Fissebar. Hornslet. Men så håber jeg, at I får noget fisse alligevel. Det har I da fortjent med den oprykning. Det kommer jo bag på mig, det må jeg sige. Det kommer utrolig meget bag på mig, at I alligevel formår at rykke op uden mig, uden min tilstedeværelse på venstre bakken. Det er jeg meget imponeret over, men det kan åbenbart lade sig gøre, så jeg vil jo bare her til sidst sige skål til alle sammen, og håber I får en rigtig god fest, og ja, vi ses jo snart. Hej. Jeg kan da godt lige bunde den, inden videoen slutter.
Jeg har sådan set ikke andet, jeg skal lave, andet end jeg skal præsenteres for dem der lige om lidt. Så skal jeg desuden ind og se dem mod Newcastle. Ja, så der krydser vi fingre. Skål! Godt.